Mine høns har fået hønsedækkener på, fordi min hane nogle gange er lidt for aktiv og lidt for aggressiv for hønsene. Og så kan de godt blive noget ødelagte her på ryggen. Så derfor så har de fået et fint lille hønsedækken, som er nemt at sætte på. Og man skal selvfølgelig huske at tage det af hver aften. Man må ikke lade dem beholde det på hele tiden. Man kan også give sin høne en sele på, hvis man vil lave agility. Så er det meget godt lige at styr på dem lidt i starten. Og så kan man gå tur med sin høne.